Velkommen til den grønne tus, hvordan man ganger to tocifrede eller flercifrede tal sammen med hinanden. Metode 1, den traditionelle måde, niveau 3. Vi sætter som altid lige en streg nede under vores regnestykke, og så skal vi ellers bare gange det bagerste tal af det første tal her med begge tallene, efterfulgt af det forreste tal her med begge tallene. Men vi skal gøre noget ekstra, når vi når til det forreste tal. Lad os tage en ting ad gangen. Vi siger, ligesom vi gør på den helt normale måde, 3 gange med 4, 3, 6, 9, 12. Det giver 12, så vi skriver 2 her, og vi skriver 1 i mængde derop, så der i bund og grund står et 12-tal, der bare er blevet lidt forskudt der. Så siger vi 3 gange 5. Lad os tage 5-tabellen 3 gange. 5, 10, 15. Så det giver 15. Og så skal vi huske den der, vi har i mængde. Så det er 15 plus 1. Så vi skriver 16 her. Smukt. Det var den første del. Nu er vi kommet til næste del her. 6-tallet, der skal ganges med de to tal. 3-tallet, det er jo en ener. Så der ganger vi det bare helt normalt, uden at gøre noget specielt. Men 6-tallet, det er en 10'er. Og fordi det er en 10'er, så skal vi starte med at sætte et 0 der, fordi der jo er et 0 i tallet 10. Så nu kan vi sige 6 gange med 4. Ja, lad os tage 6-tabellen 4 gange. 6, 12, 18, 24. Så jeg skriver 4 hernede, men i stedet for at skrive det her, hvor der nu står et 0, så skriver jeg det her lidt forskudt. Et 4-tal, og så et 2-tal heroppe, fordi det jo var 24, det gav, som jo skrives som et 4-tal bagerst og et 2-tal forrest. 2-tallet ryger herop, fordi det er en 10'er. Den der ener, vi havde før, den ignorerer vi, den er vi færdige med at bruge. Så nu kan vi sige 6 gange med 5. Lad os tage 5-tabellen, det er måske det nemmeste. 6 gange 5, 10, 15, 20, 25, 30. Så vi skriver 30. Nej, det gør vi ikke. Vi skal huske at plusse de der 2, vi har heroppe. Så vi skriver 32. Sådan der. Så sætter vi en lille streg ned under her, og så plusser vi ellers bare de her tal sammen. 2 plus ingenting, det giver 2. 6 plus 4, det giver 10. Så vi skal ikke skrive 10 hernede. Vi skal skrive et 0-tal hernede, og den der 10'er, den kommer altså herop at stå. Så siger vi, den der 10'er, vi har der, den der ekstra ene der, 1 plus 1, det giver 2, plus 2, det giver 4, så vi skriver 4 her. Og ja, 3, det bliver jo bare til et 3-tal. Så 63 gange 54, det giver altså 3402. Nå, lad os prøve at gøre det med et lidt større tal herover og se, hvad der så sker. Jeg sætter en streg igen, og vi skal nu til at gange 238 med 24. Vi starter fra det bagerste tal her, ligesom vi gjorde herover. Så vi siger 8 gange med 4, og så 8 gange 2, bagefter 3 gange 4, 3 gange 2, og så 2 gange 4, 2 gange 2. Så 8 gange 4, 8, 16, 24, 32 giver det. Så jeg skriver et 2-tal her, og et 3-tal heroppe, så står der jo 32 lidt forskudt. 8 gange 2, 8, 16. Og så husker vi lige det der med, at vi skal plusse de der 3. Så 16 plus de 3, vi havde ekstra deroppe, det giver jo 19. Fordi 16, 17, 18, 19 plus de 3 der. Cool, så er vi færdige med 8-tallet. Så skal vi gange 3 med 4 og 3 med 2. Men fordi 3 her, det er en 10'er, og 10 jo har et 0 bagpå sig, ligesom 6-tallet havde det over. Så skal vi starte med at skrive et 0. Og så kan vi ellers gå i gang. 3 gange 4, 4, 8, 12. Ja, så vi skriver jo 2 hernede, og så 1 i mængde heroppe. Og igen kan vi ignorere den i mængde, vi havde før. Så siger vi 3 gange 2, det giver 6. Den kan du nok godt tage i hovedet hurtigt. Og så skal vi huske at plusse den der ekstra ene, vi har deroppe. Så 6 plus den ene, det giver 7. Så skal vi tage 2 gange 4 og 2 gange 2. Men det her, det er jo en 100'er. Og der er jo 2 nuller i 100. Derfor skal vi sætte 2 nuller den her gang. Så kan vi ellers gå i gang. 2 gange 4, jamen det giver 8. Så vi skriver 8 helt herover, lidt for skudt, fordi der er de her nuller, der skubber til den. Og 2 gange 2,
jamen det giver 4, så det ryger også herover foran. Den her, den kan vi også dreje ud. Den er vi jo helt færdige med at bruge. Det var jo i den her række, vi brugte den. Nå, nu sætter vi en fin streg der, og så plusser vi ellers bare tallene sammen. 2 plus ikke noget. Ja, det giver 2. 9 plus 2, det giver 11. Plus 0, det giver stadig 11. Så jeg skriver et 1-tal her, og så sætter jeg 1 i mængde derop. 1 plus 1, altså den der vi havde i mængde, plus 1, det giver 2. 2 plus 7, det giver 9. Og 9 plus 8, det giver 17, kan jeg afsløre. Men du er velkommen til at dobbelttjekke det. Så jeg skriver et 7-tal hernede, og skriver 1 i mængde derovre. Og så siger jeg 1 plus de 4, det giver 5. Og så har jeg svaret 238 gange 24. Det giver altså 5.712. Og det er sådan her, vi ganger med større tal på den traditionelle måde.